dag skal vi lave en video, og der er en online-spiller, der er sindssyg. Og i dag der skal vi vise jer nogle syge tricks, jeg kan. Og ham der online-spilleren, han er sindssyg i hovedet. Skal jeg lige hjælpe dig? Nej, jeg gør lige sådan der, og så viser jeg lige tricket. Sådan der. Man kører igennem vandet selvfølgelig, så gør man lige sådan der. Så kører man lige sådan her ned. Fail! Ja, det var en fail den her gang, men nu skal jeg lige vise jer det rigtige trick. Man kører igennem vandet med yderste fart. Så kører man herop, lad være med det. Og så gør man lige sådan der. Og så er der en online-spiller der efter en. Så gør man lige sådan der. Og så kører online-spilleren ned i vandet. Og så flygter man lige. Og så kommer politiet efter en, fordi man kommer til at køre ind i dem. Verdens sygeste stund. Ring til mig. Og nu kører vi. Du skal bare skrive 123.com. Og så finder ham der online der. Så kan I sådan seriøst ringe til ham. Bare skriv 1234. Så er vi sikre på, at I er med på moden. Ja. Nu skal jeg lige vise jer et sygt stunt. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Det er sådan, man vender om, og så kører man bare lige. Ej, prøv at kigge op på den anden side. Det er et sygt stunt. Seriøst, det mener jeg. Så gør man lige sådan her. Lad være med at tage. Fordi vi er i gang med en YouTube-video. Gå, Mita. Og den video blev lige ødelagt. Gå! Bare sluk videoen.